hedder Anne-Sophie. Jeg er fysioterapeut og træner her i FTO. I dag vil jeg introducere dig til vores GLAD-træning. GLAD står for Godt Liv med Artrose i Danmark og er træning til dig med slidgigt i knæ og hofter. Træningen består af forskellige balance- og styrkeøvelser, der styrker muskulaturen uden at belaste det ramte led yderligere. Alle kan benytte sig af GLAD-træning, både ældre og yngre. Vi er altid 1 eller 2 fysioterapeuter til stede for at sikre mest mulig kvalitet i træningen. Her i FTO så sørger vi for, at alle får en bedre hverdag gennem træningen og kan klare nogle flere ting, end de ellers kunne.